Det kræver ikke noget længerevarende ophold at spotte drivkraften bag en by som Las Vegas. Og med mindre penge slet ikke er noget emne, må det absolut være den ultimative udfordring for enhver ludoman på afvænding. Her er det godt at kunne holde tungen lige i munden, hvis man ikke vil være offer for en hurtig rus med meget lang tilbagebetalingstid. En kammerat proklamerede skamløst, at han havde læst på Harvard University, det vil sige, han havde sat sig ned og læst en avis i universitetets forhal. Nu er der mulighed for at kunne sige, at man har spillet i Las Vegas. Thank you.
På vej mod Yosemite Nationalpark passeres en noget forsømt guldgraverby. Havde det været for få år siden, havde man kunnet se en guldmine som almindelig turist. Men siden er guldpriserne steget så meget, at flere af de gamle miner er kommet i drift igen. You know, you've heard of the Earp brothers, Wyatt Earp. Yeah, yeah. Yeah, they were here. They were here. Virgil Earp was the deputy here in Golden. Okay. Yeah. Yeah, and he died here. He caught pneumonia after helping fight a fire. And then, he died of pneumonia. Yeah, Virgil Earp did, yeah. There's a real big gold mine, 2-hour drive from here. Yeah. And you can see that. You know what a tailing pile is? You know what a tailing pile is? No. Where they dig the ore and process it, then they dump the rock, right? That's called the tailing pile. Okay. You can see that tailing pile from that mine from 30 miles away. It's a man-made mountain is what it is. And the hole where the mountain used to be is 300 feet deep. 300 feet. And Nevada has a lot of those. Drop them in there. This here, I'm going to give you one of these books about Goldfield. This will tell you all about, this is a picture of the city. And in here, this, our historical society puts this out and tells about who did what to who got shot where, yes. Who burned down what, who robbed what, okay. What blew up, that's Virgil Earp there. He was a deputy. Oh, yeah. So you can take that with you. Yeah, thank you very much. Now, when you get back to Denmark, I want you to tell all them 5 million or whatever you got people. Right? All 5 million people. All of them to come to Goldfield. Jeg så jo skiltet der, jeg var godt se, at jeg ikke var ved at ramme det. Det var først, da du begyndte at råbe, så begyndte jeg at kigge rundt omkring. Ja, det var nødvendigt, at du kørte ind i lortet. Det var jeg jo ikke. Du skulle bare lade mig sige en skidskidt. Det er fejligt. Helt ærligt, jeg tror rent faktisk, det var ved at køre ind i en kasse. Tror jeg også, det var han ikke. Jo, det var han. Han var sgu da ikke i nærheden af at køre ind i det. Ja, det var heller ikke udsigt. Da du lige råbte op, så glemte jeg jo helt, at der var den der skiler rundt. Nej, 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 det er nemt. Kasper, du var fandme tæt på. Ja, endnu er der vej. Det kan godt være, at vi bliver glade for, at vi har købt det telt, og så de to soveposer. Kom så over den side her. Der er ikke noget ude afgrund herovre. Det ved du da ikke. Du vil ikke se en skilt, mand. Nej, men jeg kan se lige det her. Nu skal jeg da op ad sin stor bakke der lige. Det kan være, det bare er den trappe, Kasper. Inden bakken? Ja, der er gået. Det der, jeg, det der, du kan se der. Der er tre, jeg skal igennem. Igennem det første. Ej, det skal du ikke lige der. Der er jo ikke træet lige der vejen, Kasper. Prøv at se ud, der er langt ned dernede. Nej, jeg skal ikke se nu. Hvad fanden er det her? Hvad laver vi her? Det er en grusevej! Prøv lige. Ej, nu skal den aldrig. Vi tager det roligt nu. Kan I se derude over? Nej. Øj, kæft, der er lidt langt. Nå, hold op. Blev på vej. Ja, jeg skal nok. For helvede, hvad? Hvorfor kunne vi ikke have drejet fra dernede? Hold nu mund. Det er godt, det er mørkt.
kæft, der er langt. Jamen, hvorfor fanden er det godt, hva'? Fordi det er ligesom sådan, så har man det ligesom sådan en skruestatistik. Hvad står der sådan der? Nej, du kan ikke. Jeg har lige taget nogle billeder. Jeg er ude i det sorte. Jamen, jeg kan jo langt. Hvad vil du gøre? Skal vi ikke gøre det? Du skal da ikke tage billeder her. Nej, sæt det på et stativ, Liv. Hvad? Yosemite Nationalpark strækker sig over de vestlige skråninger af Sierra Nevada-bjergkæden, og størstedelen er ren vildmark. Den mere fremkommelige del af parken besøges årligt af mere end 3,5 millioner mennesker. Og er man typen, der godt kan lide fysiske udfordringer, er her rige muligheder. Hvad der først erfares efterfølgende, er, at det øjensynligt ikke er helt ufarligt at færdes her. Tilfældigvis kan man dagen efter se på Politikens internetside en artikel om, at en 23-årig mand den selv samme dag er faldet ned af bjergsiden Half Dome, og han blev dermed det 17. menneske, der indtil da var omkommet i nationalparken bare inden for et år. Hvad laver du, Mie? Smid dig bare rundt med det. Jeg havde ikke smidt rundt med det. Nej. Den er rullet der. Jamestown har en historie, der fører tilbage til tidligere tiders Gold Rush. Det er en lille søvnig by med godt 3.000 indbyggere, hvoraf ca. 85% er hvide, som dermed udgør den langt overvejende del af befolkningen, mens der kun er knap 3% afroamerikanere og under 15% latinoer. Nu bliver der valg. I Danmark? Ja, 20 dage til valget. Det er sættet. At komme til en by som denne føles som at dumpe ned i en regulær tidslomme, hvor tidligere tiders æstetik er fremherskende. Måske er det bare en illusion for den hastigt forbipasserende, men går man en tur i hovedgaden efter mørkets frembrud, virker det hele meget autentisk. Og byen har i tidens løb da også dannet kulisse til et par spillefilm. Jeg står lige og finder med det her kæp, og jeg med sit kamera. Og jeg står bare, jeg er fucking frustreret. Så luk mig, det skulle da ind. Jeg var bare ved at dø af varme og sult og... Hvad skal jeg lige se i computer? Jeg har spillet skakkes også. Nej. Jo, det har jeg. Jeg sidder og læser en masse fylde, så... Kan du ikke komme til? Det er lidt vigtigt, Kasper. Det er jo noget til at give ham. Er nogen, der skal have noget varmt i kæve? Ja, tak. Vi skal komme herop, min. Du ved lige, hvordan fanden du lige kringler det, var. Det er fucking typisk dig, det der. Vi er gode herovre. Ja, de er gode. Flyt dit fede name. Og fortræng alt vand. Du er ligesom en svamp. Svampebob? Ja. Svampebob Miki. Eller... Svampe Miki. Ej, nu skal du stoppe. Så tipper man det lidt, det gør det endnu mere cool. Det gør det rigtig cool, det er. Det er sådan alle ZZ Top's musik, vi optager. Ja, de er alle sammen optaget sådan. Det vi fung, det var en græsk. Græker. Det er de alle sammen med det. Græsk græker. Epidopoulos, som tog til USA og startede en produktion af guitarer. Og så blev han ved Mickey, senere optaget. Mickey, han er jo en interessant skæbning. Ja. Derfor han er nu, der tilbringer han i hvert fald minimum 70% af tiden. Af sin vågne tid. Ja, det kan sove sådan der. Og I kender, han er afslappet. Han er ikke bange for noget. Det vil, man kan se det på, at han har taget trøjen af. Du har forstået det. Og ved hans højre side, der er der en kakao. Hvis han nu rækker ud efter den. Så er der sådan en ting, Kasper fotograf, men han godt kan lide. Jeg elsker skålen. Dom i dom. Du har et eller andet for skålen. Det er derfor, du har sådan et tæt bånd med den her skål. Ja.
Seriøst, du har altså smadret den lige. Nu går du ned med røret med en skål der. Nu er der fandme finde nogle mere interessante ting at brokke over. Den er fuldstændig klar. Har så om du fører den eller noget. Ja, det er rigtigt. Det var jeg ved lige, hvor mange der er. Ryst op med slanderne, Leo. Ej, nu holder vi pungen i lommen. Hvad er det her? Det er et loppemarked. Skal vi derind, eller hvad? Ja. Hvorfor skal vi derind? Jeg tror, det koster at komme ind. Så betaler vi det. Ja, det gør det for. Så skal jeg have nogle penge. Jamen, jeg har penge lige her. Godt nok. Jeg får ikke rigtig nogle ting. Jo, jeg har sagt til det en gang. Så, du kan bare sige, hvor mange du kan have. Jeg ved ikke, hvad det koster. Nej. Det ved vi så. 6 dollar. Har tvunget os ind på et dyrt spisested ved Big Sur. Et lille mondant område med få, men dyre huse, og ry for i tidens løb at have tiltrukket flere typer med en udpræget bohemagtig status. Blandt andet forfatteren Henry Miller, der boede her fra 1944 til 1962. Det kan godt tænkes, at der tidligere har været en eller anden form for lukrativ aktivitet her på stedet. Men det er i givet fald fortid. Nu er det forfaldet, der råder, og en trykkende fornemmelse af forladthed imellem de vindblæste bygninger. Solvang ligger midt i det californiske vinområde og virker som en anachronisme på dansk idyl. Her er referencer til Dybbøl Mølle, dansk vinerbrød og bindingsværk i overflod. Vi kender for vores kage. Så sidder vi inde i et dansk bageri i Solvang. Vi har lige fået en misur betjening, så det er rigtig dansk.
lige gerne lige tabt en træster ned i sin varme kakao. Det er sygt over det hele. Så jeg prøver at hjælpe i forhold til det der, at du finder mig ikke selv. I et øjeblik før, der havde jeg så travlt med, at jeg skulle opføre morgen. Det var sgu dig, der startede. Så jeg har gjort en meget moran, faktisk så er det dig, der kan finde mig til at gøre det her. Nå, det er mig. Nå, det var ikke. Det er så skægt ud. Ja, det minder mig lidt om den dag, der i Jamestown, hvor jeg kommer hen efter at ikke have sovet specielt godt ved ind på restauranten. Og hvad ser jeg der på den anden side af ruden? Der ser jeg min far fuldstændig koldt blod bare stå og filme mig med sit kamera, uden overhovedet at ville hjælpe mig med at åbne døren. Han ville ikke lukke dig ind. Så fik vi lige det med, det var en lille sur bemærkning fra vores yngste søn. Inden turen går til San Francisco, gørs der holdt ved flere forskellige kystområder langs Highway 1. En rute, der anses for en af de smukkeste strækninger i hele verden. Highway 1 er som skabt til åbne sportsvogne og motorcykler, og meget gerne er mærkerne henholdsvis Ford Mustang og Harley Davidson. Hvis man virkelig har travlt med at komme fra det ene punkt til det andet, findes der ubetinget hurtigere alternativer. Men de byder garanteret ikke på den samme herlighedsværdi, og man skal være tæt på blind for ikke kunne se skønheden i samspillet mellem Stillehavets brusen og det kuperede landskab med al sin diversitet i fauna og dyreliv. At kunne nyde al den skønhed forudsætter selvfølgelig, at man kan se den. Og her er det lidt af et problem, at Stillehavets møde med landjorden er tilbøjeligt til at resultere i endog ret kraftige tågebanker, der kommer og går med en stor grad af uforudsigelighed. Med sin længde på over 1.000 km og orientering helt tæt på vestkysten, har det taget 18 års hårdt ingeniørarbejde at fuldføre projektet Highway 1. San Francisco er en by, som er helt sin egen. Og det ligner ikke nogen tilfældighed, at det netop var her, at hippiebevægelsen havde sit udspring. Byens mangfoldighed og liberale grundholdning til flere kontroversielle emner er den perfekte ramme for mennesker med lidt større rummelighed, end den man møder i mere konservative kredse, og for hvem denne by under ingen omstændigheder ville være deres første valg. Selvom kvarteret her vel mere eller mindre har fundet sin endelige form, er der altid et eller andet renoveringsprojekt i gang. Og det indgår naturligvis også som en del af byens puls. I lighed med for eksempel New York, har man også her sit eget Chinatown. Et kvarter præget af kinesiske immigranter, der som et berigende element har tilført området en god del kinesisk kultur og et blomstrende gadeliv. Som en knejsende mellemting mellem en monolit og en pyramide, kan man gennem skiltenes virvar se et af byens store varetegn få gader væk. Den 260 meter høje Transamerica-pyramide, der stod færdig i 1972, opført af Transamerican Corporation som deres daværende hovedsæde. Et par dage forinden delte vi et par øl med en fyr fra LA,
som gjorde det i finansiel rådgivning. Hans kone var skredet med børnene, og nu drønede han lettere og klunkende, landede rundt i en meget hurtig bil. Han fattede ikke, hvad vi ville i en bøsseby som San Francisco. Men det var så hans opfattelse. Det blev mørkt, og det tjekkes ind i et vandrehjem, lokeret på Fisherman's Wharf i byens havneområde. Der taler om en del af det gamle Fort Mason, med en fortid forankret i det amerikanske militærs stillehavsflåde, hvor det indgik som indkvarteringssted for soldaterne, når de ikke var til søs under 2. verdenskrig.